fordi jeg en hund efter sport. Nej, til det er jeg slet ikke rustet. Alt det med motion, det er skift for hårdt, og det gør en så pokkers forpustet. Nej, hvorfor sus rundt og gå og få ondt? Det er for strengt, vi har taget konsekvensen. Vi ligger på langs og ser Tour de France, så får vi da noget for licensen. Det der Tour de France, det er en sportsgren, der dur. For der er man med blandt de skrappe. Og når jeg har spist, så får jeg en lur. Hviler ud inden dagens etape. For det kan være hårdt og ligge og se sport. Skønt, man laver jo ikke dagens gerning. Men man kan blive sløj og pulsen i høj, når man skal følge med anden forhæring. Man cykler derude, uha, som han kan. Ja, jeg sveder alene ved tanken. Han kan nemt klare et bjerg, den utrolige mand. Der højere end selvskamlingsbanken. Når han træder an, kan jeg mærke hvordan. Det er ret som i sofaen, den knager. Det er lige før, ja, Ægget hopper af. Jo, ham Bjarne, han kan skams i sager. At han bare sådan kan køre fra dem alle. Sekunder. Cykler han selv lidt, men uden succes. Man bliver skidså øm i sit balle. Men Bjarne han kan, ja det skal han have. Jeg er mere til den korte distance. Så jeg ligger på langs og ser Tour de France. Men jeg gør det med stor elegance. Ja, vi ligger på langs og ser Tour de France. Men vi gør